God aften alle sammen. Hej, hej, velkommen alle sammen til Gudløs Torsdag version nummer 3. Mistede mikrofonen på tændelsen tidlig. Alle jer, der har været til Gudløs Torsdag før, prøv lige at klappe en gang. Og hvem er nye? Jamen, især velkommen til alle jer nye, og er det dejligt, at vi åbenbart har gjort det godt nok til, at der også kommer genganger. Og vi er jo efterhånden ved at få fyldt det her sted helt op. Så kan det være, vi er nødt til at have noget endnu større. Eller også så er Joachim nødt til at rydde op, så der bliver plads til lidt flere af os herinde. Det er selvfølgelig den anden mulighed. Vi er i hvert fald meget glade for, at Bartoft Station lader os komme herned og gøre det her. Uden at det koster foreningen noget. Det koster blot medlemmerne noget at købe nogle drinks. Så det skal I gøre. Den eneste måde, vi får det her til at løbe rundt. Jeg vil lige sige et par ord, inden vi går i gang med dagens program. For det første er jeg nødt til at tage mig af et argument, jeg har mødt for ret mange, efter vi startede det her. Og som egentlig er lidt en klassiker, at når ateister samles, så gør vi jo, hvad religionerne også gør. Og så er vi lidt en religion jo. Det her associationsargument skal vi åbenbart stadigvæk høre på, at fordi religioner gør noget, så bliver det åbenbart til en religiøs handling. Og det er så lidt mærkeligt, fordi hvad er glidebanen for dem, hvis de insisterer på det der? Det er, så var Rudi Frederiksen også lidt katolik, hva'? Ja, den kræver lige et spring, den der. Men bare vi er enige om, hvis man bolder børn, så er man pædofil. Man er ikke nødvendigvis katolik af den grund. Der er også lige en trosbekendelse, der skal ind i det, men så har man også de to ting, der skal til. Men det her, det er mere bare et spørgsmål om at kunne sige, nej, bare fordi at man mødes, så laver man ikke en religiøs handling. Bare fordi man synger en sang sammen, er det ikke en religiøs handling. Og jeg har fundet ud af, hvor vigtigt det er at insistere på det her. Fordi jeg var i et interview med Berlingske, hvor journalisten var meget ivrig for ligesom at sige, jamen Anders, hvad nu hvis du får et barn, og du så holder en fest for, at barnet er kommet og skal have et navn? Og så var sådan lidt, så mente han ligesom, det var religiøst. Så var jeg sådan, ja, men det er også meget nazistisk af mig, var. Men det gjorde nazisterne jo også. Og som jeg forstår din logik, så er den ikke længere end det. Og vi er nødt til at blive ved med at insistere på det der med, at så meget kan vi ikke give regionerne alt, hvad de foretager sig, pludselig en religiøs handling. Nå, det var det eneste, jeg egentlig ville tale om, inden vi går videre til min browsers nye startside, islamsvar.dk. For det er gaven, der bliver ved med at lukke lort ud. Og det for jer, der ikke var her sidste gang, så islamsvar.dk er en hjemmeside, som er blevet startet af statsbetalt fængselsimam Wasim Hussein, hvor i man kan læse en masse råd til, hvordan du skal leve i overensstemmelse med islam. Wasims udgave, naturligvis. Og den her gang, der vil jeg lige køre en 5-6 spørgsmål forbi jer, og lige se, om I er nede med jeres islam, og vi kan starte i den nemme afdeling. Under ægteskab og familie, samvær og seksualitet, må man stimulere sin mand analt? Nej. Ej, der er også en af de nemme, var. Ingen må stimuleres analt. Kun mærke analt. Selv hvis det er bagfra, nemlig. Er osteløbe halal? Er osteløbe halal? Det kan det godt være. Det kan det godt være. Det er faktisk som udgangspunkt halal. Uanset om dyret er blevet halalslagtet. Ja. Bare det ikke er for en gris. Jeg aner ikke, hvilken ost man laver. Men det er den eneste regel. Og så synes jeg, at vi skal have sådan en særlig kvindetema over det her. Så nu kører vi lige. Islam og kvinder. Skal en kvinde, der ammer, faste? Nej. Som udgangspunkt, ja. Men hun må godt lade være, hvis hun frygter det for hendes egen sundhed eller barnets. Må det ikke, hun gør, tror jeg. Det håber jeg. Kan en kvinde have bikini på i en svømmehal kun for kvinder? Nej, sgu. Andre kvinder må ikke se hele området fra knæet og op til navlen. Badet bliver noget ballade bagefter, men altså, det må hun faktisk ikke. Må kvinder godt bede med bukser på? Jo, hvis de er løse. Her kan vi godt være, der er vi nede i en detalje, ligesom det med pumaen på pumatøj, hvor reglen er, at du må godt gå med pumatøj, hvis pumaen ikke er særlig stor. må kvinder barbere hår på armene?
Jo, I må, og I behøver ikke engang at være gift først. Hvordan skal man også tiltrække en mand, hvis han ikke lige på... Altså... Nå, men den sidste, den synes jeg er fantastisk, den her. Gør det noget, at man under sin periode, parentes når man har menstruation, hører Koranen og kommer til at sige nogle af de vers, man hører højt? Eller at man under sin periode prøver at lære nogle surer udenad? Er det tilladt? Nej, det er ej. Det er ikke tilladt for en kvinde at røre eller recitere Koranen, når hun har menstruation. Man kan godt tænke Koranen inden i sig selv. Det var så let. Og man kan også godt lytte til Koranen, men man skal være opmærksom på, at man ikke kommer til at sige nogen af de vers, man hører højt. Dog er der i Maliki-skolen den regel, at en kvinde, der har menstruation, godt må recitere Koranen, men uden at røre den. Hvis hun er underviser eller elev, hvor hun har brug for at røre Koranen i den forbindelse, kan det også godt være tilladt at røre den. Alt andet vil fandme også være mærkeligt, ikke? Kom lige op til tavlen, jeg har brug for en eller anden til at bladre. Så mister man en lille smule autoritet. Nå, men det var islamquiz for den her gang. Indtil en eller anden af jer gider at købe islamquiz.dk og så bare tage hele indholdet fra islamstart, så vil jeg fortsætte med at gøre det her som en lille intro. Så nu er I ved at være varme.